Okay. Det her, det bliver spændende. Vi har prøvet at ringe til Light lige, og vi kunne ikke få fat i dem. Så nu prøver vi bare at gå derned, og så se om vi kan få fat i en bil. Der er heldigvis ikke så langt dernede, men det blæser af helvedes til. Tak. Du er verdens bedste. Tak for det. Nå, vi har bilen. Vi skal bare lige ned og hæve, fordi de kun tager dankort. Got the money and harmony. Den vindhæt, jeg havde lavet herover, den nye, den er allerede faldet af. Den anden, den holder helt fint. Jeg ved ikke lige, hvad fanden jeg har gjort forkert. Så I må lige leve med, at der er lidt støj, når jeg er udenfor. Jeg skal nok prøve at få det fikset så hurtigt som overhovedet muligt. Så holder babyen klar der. Så er vi inde i bilen. Kan du mærke den kvalitet, vi kører i? Det er fandme kvalt. Ja, nu må vi se, om vi overlever. Nyborg, here we go! Den vigtigste år. Det er lidt nøje, at man næsten kan falde ud af vinduet, hvis man ikke har sikkerhedsselen på. Har du det helt åbent? Ja. Ja. Kør kamp mod hende. Jeg skal da ikke, Kasper. Nej, slap af. Det ligner ikke, den er herovre. Skal vi afsted? Okay. Altså, jeg havde ikke regnet med her til morges, at vi overhovedet fik fat i en bil, så nu skal vi se, om vi kan få fat i sådan et boxet-rum her. Det tror jeg lidt mere godt, vi kan i hvert fald. Har du aldrig været i sådan her før, eller nej. Har du det? Ja. Så har vi et depotrum, så nu skal det bare til Nyborg og hente nogle ting, mand. I går, Mathias. Jo. Er Stig afsted? Er Stig afsted? Der er noget charmerende over svaner. Det synes jeg ikke, der er. Er du privatchauffør for... Ja. Jeg vil lige prissætte, at der er en, der har ligget en tom Mathilde kakao milkshake her. Se mig. Det er jeg rigtig glad for. Du kan faktisk nå at ligge på det her vin. Så skal den ligge på det her. Ja. Lad os prøve. Okay. Det kan den, mand. Sådan der. Så er vi, har vi fået fyldt op for første gang. Det første læs. Jeg tror, vi kommer til at gøre det 3 gange. Jeg ved ikke helt endnu, hvad der kan nå hver anden gang. Men i hvert fald... Det kan I overhovedet ikke se, men der er i hvert fald fyldt godt op allerede nu. Og så kører vi til Odense ind i boxetrummet her tilbage igen, henter det næste. Jeg ved ikke, om det kan nå at være inde i en, der er en kæmpe sofa nemlig også. Men ned i boxetrummet og tilbage igen, og tilbage igen sikkert også, fordi vi har regnet helt forkert. Men nu ser vi på det. Vi skal køre igen nu. Første gang. Så meget skal køre. Vi lige holdt ind her på banegården med varevognen, fordi vi lige skal samle Jonas op, som skal hjælpe med at slæve. Så nu venter vi bare lige på, at han kommer ind med bussen. Han er satan med fin. Vi ser lidt skummelt ud, når vi står her med en varevogn. Jeg tror, vi skal til at tage bolde en om bag i. Hej, hvor langt er du, Jonis? Okay. Så er det bare lige, vi er over ved posthuset. Vi holder og venter på dig. Det er pænt koldt. Okay. Hej. Jeg skal lige hurtigt på toilet. Skal vi på toilet? Okay. Hvorfor kunne han ikke vente med at pisse, til han kom over til mig? Fordi vi også lige skal læse af i boxet først. Så kan det. Jeg tror ikke, de har lukket ham på boxet. Nej. Så okay. Vil de indbyde endnu mere til min bode der. Ja, okay. Men han kunne ikke lige holde sig. Han er en voksen mand. Jeg heller ikke kunne, hvis jeg skulle pisse. Altså, jeg skal pisse. Jamen, han er en voksen mand. Forstår du ikke mine frustrationer? Jeg forstår, at du har nedtur, at han ikke er her endnu. Over på grund af, at vi gerne vil være afsted. Men jeg forstår ikke, hvorfor at du ikke kan forstå, at han skal pisse, når han skal pisse. Så jeg forstår lidt, at jeg begge to. Okay. Hvad laver han? Er det ham, eller hvad? Tror jeg.
Idiot. Så kan du være her, hva'? Ja. Hvad så? Tre drikkerøv på ture. Så fik vi hentet Jonas. Hey. Vi skal til at skyde en pornovideo. Sidder her i vores bankbus. Nå, ja, okay, det var det. Ja. Det skal de ikke vide. Nå, vi skal ikke. Altså, vi skal ikke skyde porno. Vi skal skyde med... Ja, pistoler. Pistoler. Det er skyde på porno. Pornografi. Ja, ja, det kan vi ikke, nej. Kan ikke lide det. Nej, det er klamt. Hov, fuck, vi måtte jo ikke køre den her vej, vel? Sådan der. Pas nu på den, drenge. Det er en sultan. En grim sultan. Bare kør fremad. Jeg ventede bare på at køre. Er der ikke mere? Det var første læs. Kasper er faktisk til mænd. Skal vi lige have en Nyborg for at få fat i, se om de har nogle flyttekasser derinde mere. Og så den her, du skal skrue på. Nå, det var ikke den, jeg skruede på. Du er sygt stærk, Jonas. Så er anden læs færdig, og nu kører vi ud, og så skal vi lige have noget mad, når vi når til Odense en gang. Men nu skal vi lige ud og læse sag igen. Så er der en eller anden sang, som du rigtig, rigtig gerne vil høre. Og det er der jo utvivlsomt, så er det bare nu, du skal sende os en sms. Hvad, tror I, der kan være mere på den? Ja. Tror du ikke, der kan stå et par kasser mere? Sådan der. Der var det var da rigeligt med plads derinde her. Ja. Der er masser af plads endnu. Calculated. Du kan da opflytte derinde, hvis der er, Mathias. Det tror jeg, skulle jeg gøre. Og lige en enkelt den her. Så bare se, om du kan lukke den. Jeg filmer dig. Prøv at se det her. Okay. Jeg er normalt nok i virkeligheden. Idioter. Så du er ikke retarderet? Ikke helt. Hvad? Ikke helt. Nu tror folk jo 100% du er retarderet. Fordi du sidder lige så sådan ud. Fordi jeg ser sådan her ud. Ja. Nå, tak. Vi skal sætte med ind og frøde nu, vi skal. Spise en bullburger. En bully. Hurtigt. Slap nu af, vi skal nok nå det. Fuck, det er godt. Det bliver godt, det her. Det bliver godt, det her. Glæder du dig? Det er helt sindssygt. Godt med noget mad. Var det godt med mad? Det var sindssygt godt.
så skal vi bare videre. Ham og Peter, mand. Det var fandme den bedste makkerpar ever. Ja, der tømt rimelig godt ud herinde i stuen, og det samme ude i gangen og sådan. Alt er rykket nu. Nu mangler jeg bare på gjort rent, og så er det farvel til den her lejlighed her. Jeg ved ikke, hvor meget mere jeg når at filme i dag, men nu må vi se. Hvis der ikke er mere, hvis videoen slutter nu, så er det der noget at filme i dag. Men der er fandme noget at være gang i den, og jeg håber, jeg har noget at filme nok til vloggen her, men nu må vi se. Vi ses i hvert fald i morgen, hvis der ikke bliver noget at blive filmet mere nu. Åh, hvor episk. Eller så er Kasper her. Så er Kasper væk. Så er Kasper her. Så er Kasper væk. Så er Kasper... Ja, okay. Hej. Så, tak for den her gang. Selv tak. Så klokken for nu blevet 2:30 om natten, og vi er først færdige med at flytte nu. Ja, du må sove godt. Så selv tak lige måde. Hej. Hej, hej. Så skal vi hjem til Odense nu. Hvad er klokken? Det vil være 2:30. Det er faktisk over 2:30. Over 2:30. Og vi er først færdige nu. Er Stig afsted? Vi skal hjem. 10:04, vi må videre. 10:08, vi er godt. 5:07. Det er værd med at lyve.